ikke vende om og sige det. Ja. Du kan nå ind i ud af det. Ser, hvor du så lige angriber lidt for meget selv her. Ikke? Men så kommer du ind. Okay, jeg skal lige være rolig på hånden. Sille med sæt. Sille med i. Ja. 16. Og 10 er 15, så lige nu her. Sille, Marie, Nielsen, 16. Det vil sige efter. Tia her. Prøv lige at kalde det lige over.